Cirka hver 12. dansker mellem 15 og 24 år har en psykisk lidelse. Skizofreni er en sygdom i hjernen, der giver ændringer i tanker og adfærd. Jeg har skizofreni. Det påvirker min hverdag, så jeg ikke kan være alene hjemme på nogen måde. Når jeg går alene, skal jeg altid have nogen ved min side. Hvem er det, der er bag mig? Hvorfor føler jeg, der er nogen bag mig? Hvorfor er der hele tiden nogen? Hvorfor kan jeg høre alle de her stemmer her? Der er så mange stemmer i mit hoved. Hvorfor er der nogen, der hele tiden er bag mig? Hvorfor gør jeg? Hvordan slipper jeg afsted med? Hvad gør jeg? Hvad har jeg været med? Hvad gør jeg? Hvorfor kan han ikke bare forsvinde fra min hverdag? Han ødelægger min hverdag. Hvorfor gider han ikke at bare gå væk? Hvad gør jeg? Jeg ved ikke, det er ud over anden hjernen. Hvad sker der mig ned i vejen? Hvad har hjernen til det? Jeg skal søge og sige det, jeg synes, det er alt pinligt. Hvad gør jeg? ADHD er en lidelse med forstyrrelse af opmærksomhed og aktivitet. Jeg har ADHD. Det gør mig usikker på min hverdag, der ikke bare kan være ligesom alle de andre elever fra klassen. Lad nu være med at sidde sådan der, det er sygt irriterende. Jamen, jeg kan ikke gøre for det. Hvorfor tager du til min tomat? Jeg hader det hele nu. OCD er tilbagevendende tvangstanker eller tvangshandlinger, hvor man har et bestemt mønster. Jeg har OCD. Jeg er nødt til at leve et bestemt mønster, ellers fungerer min hverdag ikke. Okay, jeg skal mindst gøre det her 3 gange. Er det nu rent nok? Lige en sidste gang, hvad nu hvis? Fik jeg nu låst døren? Depression er en meget almindelig lidelse. Omkring 500.000 bliver ramt. Jeg har en depression. Jeg kan ikke se noget lys i min hverdag. Hvorfor skal jeg være her? Hvorfor ser jeg intet positivt i min hverdag? Hvorfor er det ikke bare så sørgeligt? Hvorfor kan jeg ikke få mig selv til at rejse mig op i min seng? Hvorfor ligger jeg her i flere timer ad gangen? Angst er en ubehagelig følelse af, at der farver færre, uden at der er. Jeg har angst. Jeg føler hele tiden, at jeg ser ting, som ikke er her. Var der lige nogen? Der var jo slet ikke nogen alligevel. Danmark er det andet lykkeligste land, men Danmark er også det land med flest psykiske lidelser. Der findes 450 forskellige lidelser. 140.000 danskere lider af angst. Hver 5. dansker får en depression.